forventer faktisk, når de starter, at de er i ordentlig form og ikke har ligget på sofaen eller stranden hele sommeren. Sport, 1,5 time om dagen, 5 gange om ugen, kamp i weekenden. Så skal man ikke være en skvært med det, altså skal man virkelig ville det. Her på skolen der er det seriøst. Det er ikke lal. Det er ikke, hvor man bare roller rundt og chatter lidt til bolden. Det er, man går ind på banen for at vinde. Vi vil vinde hver gang. Ingen tvivl om det. Og det skal vi gøre, fordi målet er at være blandt de 4 bedste. Det fede ved Hjemly er jo, at du både kan tage skolen seriøst og sporten på samme tid. Og det var også det, der gjorde, at jeg valgte Hjemly frem for mange andre. Fordi at skolen, det skal tage seriøst.